Hej. I jeres aflevering bliver I bedt om at lave et diagram, der passer på over priserne i forlystelserne i Tivoli, og det er Excel super smart til at bruge. Allerførst starter jeg lige med at skrive, hvilken opgave det er, og i det her tilfælde så er det opgave 2. Bagefter skriver jeg forlystelser. Herunder skriver jeg alle navnene på forlystelserne, som jeg kan se i mit opgaveark. Nu skriver jeg kun lige her de første. I skal jo selvfølgelig skrive dem alle sammen. Jeg kan se nu, at når jeg skriver, så går mine celler går ind over de andre celler. Det kan jeg løse ved lige at tage markøren heroppe mellem A og B. Når den skifter til den sorte med pilene her, hvis jeg dobbeltklikker på den, så tilpasser den min tekst. Så er det lidt nemmere at læse. Ved siden af her skriver jeg pris i kroner. Og nu kigger jeg så op i opgave 1 i den gule firkant, hvor jeg kan se priserne på de forskellige rutsjebaner. Når jeg har skrevet alle forlystelsesnavne ned og alle priserne dertil, så markerer jeg de celler. Jeg tager altså ikke opgave 2 med i min markering, men kun forlystelserne og priserne og lige overskrifterne her. Så trykker jeg heroppe, hvor der står indsæt oppe i hjørnet. Og så skal jeg hen og finde et søjlediagram. Nu er det ikke sikkert, at jeres ser lige sådan ud som mit. Men hvis man lige sådan holder musen henover her, så kan jeg se de forskellige søjlediagrammer. Vi vil gerne have den helt almindelige søjlediagram. Det er den, der som oftest ligger først. Når jeg har fået den frem, så kan jeg trykke herinde på overskriften, og så kan I lave den om. Man kunne fx kalde den priser over forlystelser i Tivoli. Det må I selv om. I kan, når I klikker rundt her, så kan I altså flytte med jeres diagram. Man kan også lave den større eller mindre, så det passer til ind i jeres opgave. Rigtig god fornøjelse.